Kom så, drenge! Kom så, PSV! Kom, arbejde! Emil, kom nu! Ja, han er 2 meter offside. Godt noget, Peter! Emil, du ikke angriber, vel? Du skal modtage på midten! Emil! Ja, det er udmærket. Godt, vi får den afsluttet. Igen, Jonathan! Fortsæt! Peter Bader! Godt, Jamie! Peter, hvem har du? Nej! Se nu bolle! Og så sig, du er der! Er du fint nu? Find døren, ja! Kom igen, kom igen! Nærmest du presser! Og så er der tur. Kom så dig. Med Peter! Med Emil! Ikke træk os! Ind i bold! Og søg riposten! Derovre. Ja. Yeah. Kom, kig op. Er der offside, jo? Er der ikke? Står P virkelig så langt tilbage? Ej, nej! Godt arbejde, Nikolaj! Jonathan, gør dig fri! Baby! Kom nu her! Baby! Ja, i den model kunne vi stadig have sammen med. Øj! Nej!